Jeg er oprigtigt lige vågnet. I dag, der skal vi simpelthen det, at jeg skal mødes med min veninde Anna. Love her. I Gentofte. Og der ligger der en IKEA, så vi altid snakker om sådan shitboller, whatever. Der er altid sådan hype omkring det. Det smager sikkert fucking dårligt. Jeg har fået det her i noget af min studentergave, der hedder Banana Cream Collection af Ole Henriksen. Jeg svæver, det er det bedste. Okay, det er jo ikke meningen, at jeg vil gøre det der med mine fingre. Men det er den bedste, og jeg er ikke hudekspert eller andet. Jeg ved ikke, hvilken rækkefølge. Men rigtigt, altså skal jeg have noget lys i ansigtet? Ja, nu er der i hvert fald lys. Jeg putter det bare på, sådan at det føles okay. Men det jeg synes, det var sådan fint nok, ikke? Det var sådan, jeg havde godt kigget på at købe den her selv, men jeg synes, det var fucking dyr, den her creme, ikke? Ej, men jeg kan slet ikke koncentrere mig, når der er så meget lys. Ja, yeah, whatever. Men jeg synes, den var virkelig dyr. Men sådan, jeg ved ikke, om kan man fornemme, altså sådan, den er meget fugtgivende, sådan, mit ansigt, det skinner også lige nu. Sådan, man kunne have puttet halvdelen på, og stadig have for meget på, agtigt. Så sådan, jeg tror, at den holder lang tid. Så det kan godt være, at den er dyr, fordi det er den, det er der ikke rigtig noget, man sådan kan diskutere om. Men sådan, den er virkelig, virkelig god. Og jeg prøver at blive ved med at rydde op, men jeg bliver ved med at lave sådan en stol, der bare hober sig op. Det er virkelig et problem for mig at sådan skille mig af med ting. Sådan, jeg tror vitterligt, jeg har noter fra, da jeg gik i 6. klasse. Åh! Jeg er blevet student, og hvor fuck er min hue egentlig overhovedet? Jeg var på Roskilde, og der har man den ikke rigtig på, og så... Ved ikke, så føles det bare forkert at tage den på nu, hvor jeg har haft den taget af, og så har jeg den kun på til gilder. Altså sådan, der er mange af dem, der bliver studenter, og sådan også mange af mine venner, de fleste af mine venner bliver først student næste år. Der er sådan, ej, det bliver bare det fedeste i hele mit liv. Og jeg er sådan, jo, det var fucking sjovt og sådan noget, ikke? Men også de der er sådan, jeg kunne bare så godt tage et år mere. Nej tak. Det har været fint, det har været godt, men sådan, det er også okay, at det er slut nu. Jeg skal også på ferie. Woop woop. Først så skal jeg en uge til Samos i Grækenland sammen med Kao, som jeg også var på Korfu med sidste år. Og så skal jeg en uge til Parga sammen med Laura. Altså mig og Kao har jo været rejst sammen alene før, så det ved jeg jo bliver hyggeligt. Med Laura, der er det sådan, vi har været på familieferie sammen før, men vi har aldrig prøvet at rejse alene. Det er bare sjældent, at vi er alene sammen længere tid ad gangen. Fordi vi jo bor så tæt på hinanden, så plejer man bare oftest. Jeg gerne vil gå hjem og sove, eller ja, yeah, whatever. Så det bliver ret spændende. Det er sådan, om vi kan holde hinanden ud. Og så hvis jeg hørte engang Jungle på fucking Roskilde. Jeg hørte ikke engang Jilly, jeg hørte ikke engang Medina. Altså, der var ikke nogen af dem. Jeg var der bare til de der opvarmningsdage, som andre normalt skipper. Tog jeg hjem. Ja, og det var så min Roskilde. Ej, jeg elsker at være på Roskilde, men jeg tror, det er en af mine sidste år. I hvert fald, hvor man har camp dernede. Jeg tror bare, nu har jeg prøvet det. Sådan genbruger man de her, eller hvad? Den er bare lidt nasty nu. Har jeg travlt? Ikke så meget, faktisk. Hvad er det nu, det hedder egentlig? Jeg hører sygt høj musik lige nu. Men vi kommer frem, og Anna sidder sygt main character. Hallo. Sig hej. Hej vloggen. Ja, ja, det gør jeg. Den filmer helt derudad. Okay, det er fordi, at Laura som sagt har aldrig smagt shitboller. Og det vil bare snakke om at gøre det. Så nu gør vi det. Ja. Fuck, det ser altså lukket lidt nasty. Loki, køb plantebaseret. Nej, nej. I would rather die. Nu kommer du blevet planet. Der er ikke nogen knive, så allerede nu er det ikke positivt. Der er sådan noget derhen. Der er sådan noget der refill, hvor man bare må fylde så meget op, man vil at drikke. Det kunne jeg godt, hvis der var cola. Først så har vi begge to fået det her. Loki ser sygt klam. Sorry. Og de her, de ved jeg smager godt, for dem har jeg smagt før. Og så skal vi have en lille vino. For vi extra. Date. Vi var date. Ej, okay, det her det bliver virkelig cringe, hvis jeg ikke kan åbne den. Ej, Laura, du skal jo hælde op til mig først. Det er også dig. Ja, det var det. Det er i hvert fald ikke koldt.
Nej. Gerne over for at se den ny. Looks fine. Ja, det der gør det godt. Det er lækkert, men jeg kan ikke lide det der tytte noget. Kan du ikke? 1-10. Mm. Kartoffelmosen er overraskende god. Ærterne, det gør det godt. De der sødboller, de er lukkende gode. Jeg har faktisk ikke noget negativt til, udover det der tyttebær, det er fucking muligt. Ej, what? Så vil sige, i forhold til det kapitære, så vil nok give det. Okay, og så, hvis man også tænker prisen, så er det jo nok en 7-8 ud af 10. Okay, den er, det er godt. Den er ret god. Play. Nu har vi spist hele måltidet. Det var faktisk virkelig godt. Fuck, det er noget virkelig grusomt lys. Men det var virkelig lækkert og virkelig godt overall. Og jeg vil sige, at jeg kunne godt gøre det igen, men jeg føler også sådan, det er meget kafeteriemad. Men det er, den var god i forhold til det, var det. Men jeg har det også sådan lidt kvalm nu. Okay, vent. Film eller tidsfælde? Ja. Jeg har også lyst til at købe en wokgryde, men jeg har ikke engang i køkken. Hvor er der lige? Okay, nu er jeg kommet hjem, og jeg har været sammen med Anna. Det var fucking hyggeligt, og jeg har bare fjernet makeup og været sådan virkelig, virkelig klam varm i dag. Jeg er lige ude at lufte min hund. Det er næste sådan 2 uger-agtigt, inden jeg skal ud og rejse. Der skal jeg vitterligt bare arbejde. Jeg skal bare på money grinding, fordi begge rejser, jeg skal på, skal jeg med mine veninder, og det vil jo så sige, at det er mig selv, der betaler alt. Men jeg glæder mig fucking meget, og det kommer også til at vlogge, og nu må vi bare se, hvad der sker.